Det er blevet guitartid, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan spille det meget smukke Carl Nielsen-nummer, som hedder Solen er så rød, mor. Det kommer blandt andet til at lyde sådan her. Et meget, meget smukt og også lidt rørende nummer, synes jeg. Jeg viser dig to forskellige udgaver i den her lektion. Jeg viser dig både den udgave, som jeg lige har spillet med melodien, hvor du kan spille melodien samtidig med, at du spiller nogle basstoner og lidt sådan andet godt. Og så viser jeg dig også en udgave med akkorderne, og der kan du altså både spille noget fingerspil, og du kan også spille med plekter, og så eventuelt synge til, hvis det er. Lad os lige starte med at kigge på, hvad for nogle akkorder vi skal bruge. Vi skal først og fremmest bruge en G-dur, det lyder godt fra 6. streng. Vi skal bruge en C-dur, det lyder godt fra 5. streng. Og så skal vi bruge en D med fis i bassen, det lyder godt fra 6. streng. Vi skal bruge en E-mol fra 6. streng. Vi skal bruge en H-mol, der tager vi den her, fra 5. streng. Så skal vi bruge en A-mol fra 5. streng. Og til sidst skal vi bruge en D, som lyder fint fra 5. streng, hvis du strummer. Men når vi kommer til fingerspilstilen, skal du spille den fra 4. streng. Lad os starte med akkordudgaven, og så snupper vi melodiudgaven bagefter. Nu spiller vi den lige igennem bare akkorderne med plekter, hvor jeg bare spiller på alle fire, så du lige kan øve dig lidt på akkordskiftene. Og så viser der lige en lille fingerspilsfigur bagefter, som du kan arbejde med. Inden vi gør det, så skal jeg lige sige til dig, at nu har jeg valgt den her toneart, altså der at starte den her sang på G. Man kan jo i virkeligheden kan man jo starte den på alle mulige forskellige akkorder, så bliver det bare nogle andre akkorder hen ad vejen. Men jeg har altså valgt G, fordi det var ret fedt i forhold til at lave den her meloditing. Til gengæld så synes jeg måske ikke, det er så godt, i hvert fald ikke for mig, at synge her fra den her. Det bliver meget, solen er så rød. Det bliver ret dybt for mig. Og det kan være, at det også gør det for dig. Det kan også være, at det passer perfekt, så er det ligegyldigt. Men hvis det nu bliver lidt for dybt eller for højt, så snup lige en kabo, jeg havde tilfældigvis en liggende lige om bagved, og så kan du lige sætte den på et eller andet sted. Hvis jeg for eksempel skulle synge den her med de her akkorder, så ville jeg måske sætte den på i 5. bånd, og så bare spille det samme. Så vil du lige, solen er så rød, mor og dagen. Så passer det meget bedre til min stemme. Så husk, at selvom du lærer den her sang i med nogle bestemte akkorder, så kan du altså altid gøre den lysere, eller sætte den op og synge den dybere, hvis du bare har en kabo. Nu spiller vi den bare igennem med akkorderne på skærmen, de er der, og så lidt strumming. Du kan sagtens bare spille fire, som altid per takt, altså du bare spiller nedslag. Hvis man lige vil gøre det niveauet mere interessant end det, så kan du skifte mellem at spille på de dybe strenge og de lyse strenge. Så det er 1, 2, 3, 4, 1, 2, måske med et lille opslag sådan her, 1, op, ned, down, go. Så sker der lidt mere, ellers bliver det måske en lille smule langt. Så bare lige husk, at de strenge, eller de akkorder, hvor den dybeste streng ikke skal være med, der skal du altså enten dæmpe med din tommelfinger, eller være lidt mere præcis med din plekter, ellers kommer det til at lyde rigtig sløjt. Alright, lad os spille den igennem. Kommer her i det her tempo. 1, 2, 3, 4 og solen er så rød. 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2, C. Og det er med fis i bassen her. 3, 4, E-mol. 2, 3, 4, 2, 3, 4, E-mol. 1, 2, down, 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 down. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Sidste gang C. 4, 1, 2, 3, 4, D. 2, 3, 4, C.
og så ellers bare derudad. Ja, det er ligesom grundmodellen, kan man sige, hvis du skal spille strumming. Hvis du gerne vil udvikle lidt på det og spille fingerspil over de her akkorder, men altså uden at spille melodien, hvor der stadigvæk ligesom er en, der skal synge til, for at det hele går op i en højere enhed. Det kunne være en lille godnatsang for eksempel, det er meget hyggeligt. Så kan du sagtens det, det kommer til at lyde rigtig dejligt. Vi skal lige have gang i vores grundfingerspilsfigur. Du skal starte med at sætte din tommelfinger heroppe på 6. streng, din pegefinger på 4. streng, din lange finger på 3. streng og din ringefinger på 2. streng. Det er ligesom udgangspunktet. Nu kan jeg lige skubbe dem lidt fra hinanden, måske sådan der. Og så eventuelt have lillefingeren hernede, så du ankrer hånden ind mod gitaren. Det er ligesom dem, vi har gang i på vores G akkord. Og så er der en figur, der siger sådan her, tommel, pege, og så lange og ringe sammen, og tilbage til pegefingeren. Og det er ligesom en hel takt, så starter man forfra på tommelfingeren. Jeg spiller lige for dig lidt i sammenhæng, lyder sådan her. Og man kan altså sagtens udlade det sidste pegefingerslag, hvis man synes, det er lidt svært at nå at skifte mellem akkorderne. Så kan du bare spille 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og så bare derudad, ikke? Så det er ligesom grundfiguren, som går igen stort set hele sangen. Det, der skifter, det er, hvor din tommelfinger spiller fra. For det er nemlig rigtig vigtigt, når man spiller fingerspil, at man spiller den dybeste, den første tone, man spiller, er ligesom skal være det, der hedder grundtonen i akkorden. Så den flytter lidt rundt, alt efter, hvorfor en akkord vi tager. På C er det 5. streng. Og så ellers bare det andet, det samme med de andre her, ikke? Og så skal vi tilbage til G. Men der er et lille abadabaj der, for der kommer nemlig en takt, hvor der er to akkorder i samme takt. Og der kan vi ikke rigtig spille vores figur, det lyder ikke helt så lækkert. Så der spiller vi simpelthen, på G spiller vi bare tommelfinger og de tre andre. Og det samme gør vi så på D med fisebassen, som er den næste akkord. Så altså, hver gang der er en akkord i en takt, så spiller vi den her. Men hvis der er to, så spiller vi tommel, de andre, tommel, de andre. Så skal vi videre til E-mol. Fra 6. streng. Og så kommer H-mol, det er fra 5. streng. Så kommer A-mål, det er også fra 5. streng. Og den kører i lang tid. Og så kommer C, som jo er fra 5. streng. Og så kommer D, og der har vi lidt balladen, fordi D skal faktisk spilles fra 4. streng. Men det er jo der, vores pegefinger ligger. Så det man gør, det er, at man rykker ligesom alle de tre fingre her, dem rykker man et hak ned, så de ligger på 3., 2. og 1. streng i stedet for. Og så kan vi have vores tommelfinger her på 4. streng, når vi skal spille D. Og efter det, så kommer der faktisk en takt, som først siger C, og så D i samme takt. Og der synes jeg i virkeligheden, du kan selvfølgelig godt spille, ryk dem alle sammen op igen, og spille den der, og så ryk dem ned til D. Men du kan altså også sagtens bare lade dem blive hernede på de tre nederste strenge, hvor vi jo lige kommer frem med vores D. Og så bare ryk tommelfingeren op til C, spille de tre andre, tommelfingeren ned til D, og så ellers forfra. Yes, lad os lige spille det igennem med akkorderne på skærmen med det her fingerspil. Så altså hele samme tur som før, men bare nu med vores fingerspilsarbejde i stedet for. Og vi kører. 1, 2, 3, og... Super. Jeg skal lige huske at sige, at når man spiller sådan noget fingerspil her, så er det jo ikke alle strenge, man spiller på i modsætning til typisk, når man strummer. Så derfor vil der være nogle af de her akkorder, hvor du faktisk sætter nogle fingre,
hvor vi så ikke spiller den streng, som du har en finger på, kan man sige. Det gælder jo for eksempel allerede G her, hvor femte streng har vi vores pegefinger på, men vi spiller ikke på femte streng. Man kan godt snyde og bare lade være med at altså kun sætte fingrene lige præcis der, hvor vi spiller med fingerspillet, men jeg vil alligevel anbefale dig, at du tager de rigtige akkorder, medmindre du virkelig, virkelig kæmper med det. Det er både fordi, at så sker der ikke noget, hvis du lige kommer til at spille en anden streng, end du egentlig skulle med din højre hånd, så lyder det stadigvæk godt, hvis du ligesom har den rigtige akkord op at køre. Og så er det selvfølgelig også bare sådan, at jo mere du spiller med de rigtige akkorder, jo nemmere bliver det også for dig at skifte mellem dem. Så tag lige den hårde vej og spil de rigtige akkorder, selvom du godt kan springe over, hvor gader er lavest. Så er vi nået til melodiudgaven af Solen er så rød, mor. Og først og fremmest vil jeg sige til dig, at hvis du ikke allerede har gjort det, så synes jeg, at du lige skal gå ind på min hjemmeside guitartid.dk under den fane, der hedder Sange og Riffs, og så finde den her sang. Og derinde kan du så downloade tabulaturet, altså guitarnoderne til det her lille arrangement, jeg har lavet. Hvis du er på min mailingliste, har du allerede fået det selvfølgelig. Men print det lige ud og have det foran dig, eller have det foran dig på computeren, for det kommer også til at gøre det lidt nemmere, at du ligesom både har papiret og kan følge med her på skærmen. I modsætning til, da vi spillede fingerspil med akkorderne lige før, hvor jeg sagde, at jeg synes, du skulle tage alle akkorder, så skal du her i den her lille melodi-ting ikke tage de rigtige akkorder, selvom det selvfølgelig er udgangspunktet hele tiden for vores sang her, at der ligesom er nogle akkorder nedenunder. Og nogle gange vil jeg sikkert også sige E-mol og H-mol og sådan noget, men du behøver altså ikke tage de rigtige akkorder, for her handler det bare om at spille melodien først og fremmest, som vi spiller hernede på de lyse strenge, og så en eller anden form for sådan en bass-agtig tone samtidig med, så det forhåbentlig går op i en meget smuk højere enhed. Okay, lad os kaste os ud i det. Ringefingeren op på 6. streng, 3. bånd, og så skal du have dine tommelfinger på 6. streng hernede, og dine lange fingre liggende på 2. streng, starter vi med. Okay, og så lyder det, den første takt lyder sådan her, du spiller 2. og 6. streng sammen, 3. streng løs, 2. streng løs, 6. og 2. streng sammen, og så sætter du lange fingeren på hernede i 2. bånd på 3. streng og spiller den. Og så kommer faktisk 6. streng og 4. streng sammen. Starten af næste takt. Lad os lige prøve at tage første takt igen. Hvor du har papiret foran dig. Lyder sådan her. Yes. Og så anden takt, som starter med de her to 6. og 4. streng. Siger de to sammen, den har vi lige spillet. Og så spiller man, 6. og 3. streng. Røvel. Og så spiller man 4. streng. Løs. 6. og 3. streng igen. Og så sætter man anden finger på 3. streng. Det er jo samme, som vi gjorde i første takt, sidste slag. Og spiller den selv. Så anden takt lyder altså sådan her. Alright, lad os lige prøve begge de to første takter. Lyder sådan her. Tredje takt skal vi tilbage til 6. og 2. streng. Først de to sammen. Vi har hele tiden vores ringefinger liggende heroppe. Ikke? Så sætter man langemanden på 2. bånd 3. streng og spiller den. Og så 2. og 6. streng igen. Og så pegefingeren på 1. bånd 2. streng. Så vi tager lige hele den takten, siger sådan her. Jeppers. Fjerde takt. Så har man lillefingeren på hernede. Tredje bånd. Anden streng. Og stadigvæk vores ringfinger liggende heroppe. Så spiller vi altså anden og 6. streng. Tredje streng løs. Anden og 4. streng sammen. Tredje streng løs. Her kommer tredje og 4. takt lige efter hinanden. Perfekt. Lad os lige nappe de fire første takter efter hinanden. Det kommer her. 3. Og
Stærke sager. Femte takt, anden linje i systemet. Vi kommer her fra vores ringefinger op på tredje bånd, og så skal vi ned med at have fat i tredje bånd på femte streng, og det kan du gøre med din lange finger, tror jeg er det nemmeste for dig. Så spiller vi femte streng og første streng sammen. Tredje streng løs, første streng løs, og så femte og første sammen igen. Og så skal du have ringefingeren på hernede på tredje bånd, anden streng, og spille den. Spiller vi lige sammen. Hele femte takt lyder sådan her. Yes. Så kan du rykke din lange finger op til sjette takt, og så spille sjette streng og anden streng sammen. Fjerde streng løs. Så skifter vi til andet bånd på tredje og sjette streng bliver det. Så vi spiller sammen, og så spiller vi anden streng løs. Her kommer sjette takt. Jeps, her kommer femte og sjette takt efter hinanden. Alright, jeg brugte nogle lidt andre fingre lige der. Det kan du sikkert godt gennemskue. Så kommer 8. takt er vi nødt til nu. Nej, 7. takt er vi nødt til. Bum. Der skal vi have fat i vores e-mål, men i virkeligheden kan du bare nøjes med at sætte en finger herop på 5. streng andet bånd. Så spiller vi først 6. og 3. streng sammen. Og så spiller vi 5. streng, hvor vi har vores pegefinger siddende i andet bånd. Sådan der. Og så skal vi ud og have fat i 4. bånd på 4. streng. Med ringefingeren eller lillefingeren, hvis du ikke kan nå den med ringefingeren. Og så skal vi altså ned og have fat i anden bånd på fjerde streng. Samtidig med, at vi spiller den dybe. Og så slutter den takt med en løs tredje streng. Her kommer hele 7. takt. Og så 8. takt skal vi ud og have, vel nok den sværeste i den her sang. Sådan en lille power-agtig akkord, hvor du har pegefingeren i anden bånd på 5. streng. Og så kan du tage, optimalt set er det ringefingeren på 4. bånd, 4. streng, men du kan også tage lillefingeren, hvis det er for langt at nå, eller for svært at trykke dem ned. Så spiller vi de to sammen, 5. og 4. streng. Og så spiller man bare 2. streng løst, tilbage til 5. streng, og så tilbage til 2. streng. Så hele 8. takt lyder sådan her. 1, 2, 3. Goodie, fra 5. til 8. takt, kommer her. 3, 4. Stærke sager, vi er allerede halvvejs. Der er jo ikke nogen, der har sagt, det var nemt det her, men det kommer til at lyde sindssygt godt. De næste 4 takter, det er sådan, de arbejder omkring en A-mol-akkord. Så det er ligesom vores udgangspunkt, men man kan starte med bare at tage de to her og løfte pegedrengen, fordi at, så gør det den næste takt lidt nemmere, det 9. takt, vi er ved nu. Vi starter på 5. og 3. streng sammen. Så spiller vi 4. streng, og jeg har altså de her to fingre i andet bånd på 3. og 4. streng. 5. og 3. sammen, 4. streng. Og så skal vi have gang i første bånd på tredje streng, så der må vi lige sætte pegefingeren på her, tredje bånd, og løfte ringefingeren, og spille den, og så spille tredje og femte streng sammen igen, inden vi spiller anden streng løs. Hele den takt kommer lige her, siger jeg. Yes. 10. takt, så sætter vi pegefingeren på hernede og spiller 5. og 2. streng, 2. streng løs, 5. og 3. streng, 2. streng løs. Og lad os bare lige fortsætte med 11. takt, fordi det er lidt det samme. 5. og 2. streng med pegefingeren på igen, 2. streng løs, 5. og 2. med pegefingeren på. Og så 2. streng i 3. bånd med lillefingeren her. Alright, lad os lige prøve det, der hedder 10. og 11. takt. 3, 4 og...
Og så 12. takt er vi faktisk tilbage på en helt almindelig A-mål. Der spiller vi bare lige 5. og 1. streng først sammen. Spiller vi 2. streng, den er i 1. bånd. Spiller vi 5. og 3. streng. 3. streng er jo hernede i 2. bånd. Og så spiller vi 1. strengen løs. Sådan siger jeg altså. Alright. Så kan vi prøve fra 9. til 12. takt efter hinanden. Det hele A-mol-stykket lyder sådan her. Så jeg, og bum, og så mangler vi faktisk kun de sidste 4 takter. Vi starter på en straight up C. Ja, en C-dur spiller 2. streng og 5. streng og 2. streng. 3. streng løs. Og så løfter vi pegefingeren og spiller 2. streng løs. Til gengæld sætter vi pegefingeren på 2. bånd 3. streng her. Og så spiller 5. og 3. streng. Og så 3. streng løs. Det gør vi lige igen. Den er lidt indviklet, den her. Man kan også bare lige droppe langefingeren her, så det er måske lidt mere overskueligt. Så spiller vi altså 5. og 2. streng i en C. 3. streng løs. 2. streng løs. Og så er det 5. og 3. i 2. og 3. bånd. Og 3. streng løs. Så den næste takt er faktisk en D, men det lyder helt vildt godt, hvis man rykker de her to, som man har, når man spiller en straight up C-dur. 2 bånd op, sådan så du har ringefingeren, 5. streng, 5. bånd, langefingeren, 4. streng, 4. bånd. Det er der til at huske. Så spiller vi dem sammen først. Og spiller vi 3. streng løs. Og så skifter vi ned og sætter pegefingeren hernede på 3. streng, 2. bånd. Og spiller 3. og 4. streng, inden vi spiller 4. streng løs. Så hele den sekvens siger altså sådan her. Alright, lad os lige spille takt 13 og 14 efter hinanden, så det lyder sådan her. 3, 4 og... Og de sidste to. Der tager man en C i maj, kan man kalde det. Vi dropper i hvert fald lige pegefingeren, den har vi ikke brug for. Så spiller vi, det er 5. og 3. streng. Og så spiller vi 4. streng, der har vi i 2. bånd. Så tager vi den samme fra før på D, hvor vi bare har pegefingeren i 2. bånd på 3. streng, og spiller 3. og 4. streng. Og så spiller vi bagefter 4. streng i 4. bånd. Så den takt kommer til at sige sådan her. Ah. Sådan der. Super. Og så er der bare sidste takt tilbage. Og der skal vi tilbage til vores udgangspunkt med ringefingeren heroppe på 6. streng 3. bånd. Og så spiller vi 6. og 4. Nej, undskyld, 3. bliver det selvfølgelig. 6. og 3. streng sammen. 4. streng løs. Og så bare en enkelt på den 6. streng. Lad os lige spille de sidste 4 ud i et. Kom her. 3, 4... Sådan der. Godt gået. Det er lidt en heftig omgang. Det kan være, du er super hurtig til det og synes, at det går alt for langsomt, men... Men der skal altså alligevel lige ske nogle ting, så jeg tager det lidt med ro i forklaringen. Men nu har vi været det hele igennem. Jeg håber, du har tablaturet foran dig og har øvet dig lidt på de ting, der eventuelt måtte være svære. Nu synes jeg bare lige, vi skal spille det hele igennem en enkelt gang sammen, og så kan du øve dig lidt til det. Alright, det kommer her. 3, 4. Thank you.
Sådan. Sidste lille note omkring det her lille arrangement og den her måde at spille på er, at nu spillede vi jo rimelig langsomt, og det fungerer super godt langsomt. Men det, der bare kan være lidt vigtigt for, at det lyder lækkert, det er, at man sørger for, at de strenge, man ligesom spiller, de klinger så lang tid, som det overhovedet kan lade sig gøre. Så jo mere du ligesom kan holde de løse strenge, du spiller, fri fra de andre, så det ikke kommer til at dæmpe, og jo mere du kan holde de... Så der er så meget, der klinger som muligt af de rigtige strenge, vil jeg mærke. Jo lækkere, synes jeg også, det kommer til at lyde på en eller anden måde. Så hvis du har... det lyder meget sådan her... Når du spiller, så prøv lige at være opmærksom på ligesom at få åbnet hånden op, sådan så at du ikke kommer til at dæmpe de strenge, som eventuelt er løse, når du skifter mellem de der akkorder. Og koncentrere dig der om at holde trykket på strengen så lang tid som muligt. Yes, så er jeg sikker på, at det kommer til at lyde af en million. Det var noget en omgang, men der var også meget, vi skulle igennem. Nu har du alle forudsætninger, tror jeg, for at spille fede versioner af Solen er så rød, mor. Jeg håber, at du får rigtig meget sjov ud af at lære det her nummer. Husk, at du kan følge mig inde på min hjemmeside guitartid.dk. Hvis du skriver dig op på mailinglisten, er der gratis guitarlektioner i indbakken. Og du kan selvfølgelig også følge mig på Facebook og på YouTube. Det håber jeg meget, du vil gøre. Ha' det rigtig godt, og god fornøjelse med at øve dig. Vi ses. Thank you.